Hej, jeg hedder Mette Mørk. Jeg er interaktionsdesigner med fokus på social inklusion. Jeg synes altså, det er så fascinerende, den her proces, hvordan man kan gå fra at snakke med nogen, og så til at stå med en endelig, hvor man transformerer og bearbejder alt det her viden, man får, og så til sidst skaber det ind til et koncept, finpudser konceptet sammen med dem, men designet til, så man ligesom hele tiden er i dialog med dem. Jeg vil gerne være med i det meste af processen, for ligesom at skabe det bedst mulige produkt, har jeg brug for at være med i researchen, og for at forstå de mennesker, vi designer til. Også i researchen kan man også lave workshops sammen med dem, for ligesom at få en dybere forståelse, hvor man sammen med dem skaber nye indsigter om nogle udfordringer, de har i deres hverdag, eller få dem til at hjælpe en med at kortlægge ting, fordi som designer man er ekspert i deres hverdag, det er de. Jeg tror lidt, jeg er sådan all-arounder. Jeg kan ret mange forskellige ting. For mig er det vigtigt, at jeg ikke presser et eller andet medie ned over en endelig løsning, at løsningen skal passe til problemstillingen. Så hvis løsningen er at lave papkort med dilemma på, så er det det, jeg laver. Men hvis løsningen er at bygge et digitalt brætspil, så er det det, jeg gør. Jeg synes, det er fedt at være nede i værkstedet og skære træ i stykker og lime det sammen, låde sammen og få den her motor til at dreje rundt med kode og elektronik. Min vinterferie brugte jeg sammen med nogle mega søde børn. Der er sådan en feriecamp, hvor vi byggede robotter ud af mælkeskummer og massageapparater fra tiger, hvor vi skiller dem ad og tager batteriet og motoren ud og sætter det sammen på en ny måde, så man får en danserobot. Sådan nogle ting synes jeg også er fedt at lave, og det er særlig fedt at lave med børn, så de får sådan en logisk forståelse og får sådan en problemløsningstilgang, som egentlig også har meget design. Altså hvor man går hen og, nå, okay, det virker ikke. Vi prøver igen. Hvad kan jeg gøre, for at det virker? For mig som designer er det vigtigt at være med til at skabe brugbare ting. Ikke kun ting, man lige kan stille op på hylden, når det ser flot ud. Det skal være noget, der kan gøre en forskel. Noget samfundsrelevant at lave nogle ændringer i samfundet, så man kan gøre det her sted til et bedre sted at være.